til 17 af vores deltagere her i studiet. Men Rasmus, Lukas og Martin er de 3, som er videre. Godt, drenge. Hvis I kunne tage pengene med hjem lige nu i dette øjeblik, så vil I gå herfra med 33.333 kroner. Velkommen til Jonathan Seidel og til Emily Løfton Lorentzen. Jonathan, ja. Du er jonglør. Det er. Hvad er det sværeste, så at du kan jonglere med? Men det er 5 kegler og så 7 bolde. Altså ikke på samme tid? Nej. Hvad kræver det, udover at man selvfølgelig skal være dygtig til at gribe ting? Hvad kræver det så? Man skal være hurtig, og man skal kunne holde fokus. Det skal man også i den duel, vi skal til lige om lidt, så det er meget heldigt for dig, Jonathan. Emily, du er også vant til at have mange ting i hænderne på én gang. Du er tjener, du har været på det danske tjenerlandshold, og så har du faktisk vundet DM for tjenerelever i 2019. Det har jeg nemlig. For mig, så er en dygtig tjener. Det er en, som hvis jeg sidder på en restaurant, er smilende og sød, og så er det faktisk ikke så vigtigt, om han, hvad ved jeg, spiller eller... Altså, den der kemi er jo vigtig, men I er jo, altså, bliver jo også bedømt på at have ting i hænderne og balancere med dem, ikke? Det er i hvert fald noget, man skulle kunne. Have en bakke med fyldte glas og med tomme glas. Hvor meget kan du have på den bakke? Det kommer an på, hvor stor den er, men jeg kan have nok en 20 glas på en bakke. Tom. Ja. Det må alligevel også kræve noget at balancere med dem. Og den balance, den får du altså brug for nu, Emily. Det håber jeg. Lige om lidt, der skal I nemlig balancere. I skal balancere med sådan nogle træklodser her. Og det skal være 12 stykker, og dem skal I simpelthen få lavet et tårn af. Men det, der er med det, det er, at I må ikke røre de her klodser med jeres hænder. Det er nemlig sådan, at I får sådan en her. Den skal I hente som det allerførste. Og så går I ud, så holder I den her op, trykker på knappen hernede, så kommer der en træbrik. Så er det simpelthen jeres opgave. Gå over til den næste, og så er det simpelthen, tryk den her. Wow, så bliver mig. Og så frem og tilbage. Og når man har 12, så går man tilbage hertil sit podie, sætter den ned. Og den, der først når herop med 12 brikker, har altså vundet duellen. Hvis nu det er sådan. Det kan jo godt ske, at klodserne, de vælter, de ryger væk, så I ikke har dem, og dermed ikke kan lave et tårn med 12 klodser, men så er det altså den af jer, som kan lave det højeste tårn. Er I med på det? Ja. Ja? Og det er så uanset, hvem af jer, der først bliver færdig. Men I har 44 klodser til rådighed hver i alt, så jeg tænker, det burde være en mulighed at lave et tårn med 12. I bestemmer selv, om I vil starte med en hvid, eller om I vil have en af jeres farvede klodser som den nederste i jeres tårn. Men klodserne, de skal bare skiftevis være hvid, og så jeres farve. Jonathan, hvad tænker du om duellen her? Jeg glæder mig, og jeg tror, jeg har en fordel i og med, at jeg er god til at balancere. Jeg har tit øvet tricks, hvor man skal balancere en kegle på næsen eller på hånden, eller endda 2 kegler oven på hinanden. Emily, hvad tænker du bliver din fordel her? Det giver jo sig selv. Du gør mange glas på en bakke. Jeg er vant til at gå med en bakke med masser af ting på, så man skal have en god, rolig hånd for ikke at vælte de her glas, eller hvad der nu står på bakken. Så det tænker jeg helt klart er min fordel. Vores 2 duellanter, de er temmelig sikre på sejren, hver især. Men hvad tænker I? Tror du, det bliver tjeneren Emily, der vinder? Så skal du trykke af. Emily, hun har 6 års erfaring som tjener. Hun er rutineret i at balancere med ting, og så kan hun altså kontrollere en bakke med op til 20 glas på én gang. Eller tror du måske, det bliver jongløren Jonathan, så skal du altså trykke B. Jonathan, han har jongleret i 7 år. Han er ikke vant til at balancere med en bakke, men til gengæld så er han vant til at time og koordinere 7 bolde på én gang, og har altså også trænet en lille smule balance. I ved det allerede, jeg siger det lige igen. I får 15 sekunder til at beslutte jer, at de starter nu. Jeg tror simpelthen, fordi han har en balance. Tjeneren, tror du på det? Hvad tror du? Hvad tror du? B? Ja, jeg har trykket. Og inden vi kigger på, hvordan I har stemt, Lukas, Martin og Rasmus, så kunne jeg godt tænke mig at tale med dig, Claus. Ja. Ja.
Claus, du har været tjener i 30 år, er det rigtigt? Det er rigtigt. Hvem vil du tro klarede den her bedst? Jeg vil helt sikkert gå med tjeneren. Fordi hun har teknikken at bære. Det er ikke så let, som man tror. Men Claus, fortæl mig lige, hvad håber du så, at de tilbageværende har stemt? Jongløren. Jongløren. Yes! Ja. Det betyder altså også, at hvis tjeneren vinder, men det kan jeg godt fornemme, at du har regnet ud, så er vi nemlig tilbage, og det er alle I andre altså også, som lige nu er ude. Martin, Ja. tjener igennem 30 år. Claus ved siden af dig, han siger altså, at det her, det bliver bare bum, bum, lige ud af landevejen for Emily. Hvad tænker du om det? Fordi Jeg du har jo bliver stemt nervøs, på B. men jeg har stemt på B, jongløren, fordi jeg tror, at han har de skills, der skal til for at jonglere med den der lille klodsting der. Men det tror du ikke, Emily kan, eller hvad? Jo, men når jeg sidder på restaurant, så har de jo nogle gange en kant, en tallerken eller et glas, så kan det stables, og så glider det jo ikke fra. Jamen, held og lykke til jer deroppe i hjørnet, og held og lykke til jer alle sammen også. Men nu er det jo altså op til jer, Emily og Jonathan. Og I to, er I klar? Ja. Godt, og jeg håber herinde, at I også er klar til at hæppe alt, hvad I overhovedet kan. Godt, jamen så siger jeg bare 3, 2, 1. Værsgo! Sådan, det er meget, meget tæt det her. 3-3 lige nu, står der. Så er der 5 til Jonathan. Vi er halvvejs nu begge steder. Nu har begge duellanter 6 klodser. Det var 7. Nu begynder det at blive nervepirrende, det her. Med at holde tungen lige i munden. 8 til Jonathan. Og her er der 8 til Emily. Nej, så er det bare i gang igen, Emily. Lige nu er det altså Jonathan, der er 9 til Jonathan nu. Emily har 2 nu, måtte starte forfra. 10 til Jonathan. Nu mangler han altså kun 2, men det er godt nok også svært nu. Og Emily har mere fart på 4 der. Så taber Jonathan sit tårn og må starte forfra igen. Emily har 5 nu. Jonathan har 2. Det var den 6. til Emily. Og her var nummer 3 til Jonathan. Ja, det var ikke bare lige sådan, hva'? 4 til Jonathan. 7 til Emily. 8. Emily. 6 til Jonathan. Hej. 8 til Jonathan. 9 til Jonathan og 10 til Emily. Nu mangler Emily kun 2. Jonathan mangler 3. Nu mangler han kun 2. Rolig bliver der sagt. 11. Ej. Der røg Emilys tårn. Fortsætter. Jonathan, han skal have den sidste klods, og han skal tilbage og placere den i holderen, hvis han skal vinde duellen. Og Jonathan er oppe på 12 nu. Han skal sætte den i... Nej, det er slet ikke til at holde ud, det her. Emily, hun har nu 4. Jonathan har 1. Så tæt på. Godt mærke armen nu. Ej. Jonathan siger, at han godt kan mærke det i armen nu. Det kunne jeg godt forestille mig, at Emily også kan. 6 til Emily. 2 til Jonathan. 3 til Jonathan på vej mod den 4. Det var 7 til Emily. Emily er nu for front igen. Jeg synes, det går meget den ene vej, og så den anden vej. 5 til Jonathan.
8. Der er altså virkelig koncentration her. Nummer 6 til Jonathan. Nummer 9 til Emily. Der er dyb koncentration ved begge duellanter, og det forstår jeg godt. Der går 10 til Emily. 2, 4, 6, 8, 9 til Jonathan. Emily, hun har 11. Ej, hvor de koncentrerer sig. De mangler begge to 1. Skal den altså hen i holderen? Jeg tør ikke kigge. Den, der sætter den i holderen uden at tabe, vinder duellen. Nej, det er løgn! Tilbage igen. Kom så, tilbage igen. Øj, nu er vi ved at være der, hvor det er dem, der har det sidste. Emily har flere tilbage, end Jonathan har. 3 har Emily nu. Jonathan har 4 har Emily. MT. 6 har Emily. Du får ikke point for den sidste, Jonathan, da det skal være skiftevis farverne. Og så Jonathan, stille og roligt. Hvis Emily, hun kommer hen og får sat den der hen med alle klodserne intakt, så har Emily vundet. Vælter den inden, så er det Jonathan, der har vundet, for han har 6 godkendte klodser. Det rigtige svar blev altså A. Tjeneren Emily. Wow. Overdrevet godt gået af begge to. Tusind tak. Det betød altså, at de 3, der var tilbage, Martin, Rasmus og Lukas, de røg altså ud i den her duel. Men de er tilbage igen sammen med de 17 andre, som røg ud tidligere. Og dermed så har vi altså fuldt hus igen herinde i studiet. Hvis I var rigtige på alle de resterende